Jeg skal til min kusines fødselsdag nu. Hun bliver 11 år. Min onkels fødselsdag, og det har slået mig sammen. Problemet er bare lidt, at jeg havde troet, at min mor kunne køre mig. Men jeg er lige blevet færdig med at redigere den på vej op videoen. Upload. Så, og min mor skulle hjem med mor og morfar. Så jeg er nødt til at tage en taxa over til dem, for jeg skal være der om hvad, 10 minutter. Så jeg har travlt. Så er vi kommet frem. Jeg skal ind og holde fødselsdag. Vi ses om lidt igen. Min hals er helt fucked. Så nu heldigvis lige kørt hjem af min onkel, men han havde ikke så meget benzin tilbage, så jeg var lige nødt til at gå resten af vejen, så jeg kunne op og tanke på det, han havde på. Jeg har det ikke særlig godt. Jeg troede fandme, jeg havde fået det bedre, men i løbet af dagen, så har jeg bare fået. Det er som om, at ej, de ikke føler sig, jo, det er sgu da næsten som de havde her. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad det kan være. Det er irriterende, fordi jeg er ikke sløj mere, og jeg har det sådan fint nok på den måde. Jeg har bare sådan lidt kogeren i hovedet. Sådan lidt trykken føler jeg, men det er ikke det, der er det værste. Det er mere det der med, at når jeg endelig får lidt spyt i munden og prøver at sluge det, så gør det virkelig ondt. Så jeg heller ikke kunne spise så meget og drikke så meget. Så, men det har været en hyggelig fødselsdag ellers. Vi fik lige set lidt af, hvad fanden var den hed, Zootropolis, eller en animationsfilm. Jeg tror faktisk, jeg vil tage hjem og se resten, for det var egentlig meget spændende. Meget sjov film, synes jeg, det vi nåede at se. Men jeg vil komme hjem nu, og så vil jeg lige holde op, det tager jeg godt det. Så prøv at se himlen, hvor smuk den er lige nu. Ikke rigtig om det er til at fornemme. Det er tit svært lige at se på kamera, om den fanger det lys, der er. Men det ser flot ud i hvert fald. Jeg vil komme hjem, det er fandme koldt. Er det en hamster eller en kanine der? Hvad laver den herude? Synes jeg lidt håber, at der er nogen, der har styr på. Jeg ved ikke, om sådan nogen, de kan sgu ikke gå udenfor. Jeg ved ikke godt, hvor den hører hjemme, eller hvad? Det er tragisk, det der, hvis den bare ender med at blive kattemad eller et eller andet. Eller biler for. Fordi der er ikke nogen, fordi der er nogen, der ikke kan føre den ordentligt inden. Nå. Jeg skal hjem nu. Gæt, hvem der har ligget og kogt indtil nu. Det er nemlig rigtigt. Jeg er helt kogt i hovedet. Jeg ved, hvornår fanden jeg blev rask. Det var meget rart. For helvede, mand. Det er bare jer, der må bære. Jer, der må tage en hård lort, der ikke har nogen ordentlige videoer. Jo. For helvede, mand. Der er ikke noget bedre medicin end en Pepsi. Hvis man så i det mindste kunne drikke det. Og min hals, mand. Og for helvede. Jeg tror det er svært, at jeg dør i dag. Okay. Prøv lige at spise noget her, min mor hun har lavet. Med resten fra i går. Sådan noget indisk eller andet. Jeg har ikke smagt det endnu, så jeg kommer det frøderen. Jeg vil egentlig bare lige slutte vloggen af her for i dag, og så håber jeg er lidt mere frisk i morgen. Så er det. Der kan ske lidt mere. Jeg kan ikke rigtig gøre noget med, at jeg har det så skidt med, som jeg har. Jeg vil gerne ud og lave nogle ting, og ud og, hvad hedder det, få noget luft og sådan noget, men jeg kan, altså, jeg kan simpelthen ikke. Jeg kan ikke. Jeg er ked af det. Jeg håber, I overlever. Men det mere, så er der heldigvis masser af andre vlogger, I kan se i mellemtiden, mens jeg er totalt nede og se på. Ja,
Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Så må jeg tage, jeg kan ikke engang holde en åben i morgen. Søndag i morgen. Det ved jeg ikke, det håber jeg. Vi ses i morgen. Hej hej!